vind eller forsvind. Det er altså en udslidt kliché, men den var bærende for OB's tilgang til kampen i dag. Hvis ikke de vandt, så var de ude af guldkampen, men her en flot scoring fra hjemmeholdets side. I starten af kampen flot forarbejde af Peter Otaka, og så kan den Nyren flot lige vente med at sparke den derind, og altså Jesper Christiansen gået til siden, og dermed 1-0 til OB. Og så burde der nok have været straffe i den her situation. Chris Sørensen efter Nordstrands bold indover. Ja, den ser ikke naturlig ud, den hånd der, hvor den er. Og der var FC Københavnerne med rette frustreret. Postbæk med en dårlig første berøring, og det giver altså en ny OB-scoring her. Absalonsen godt arbejde på venstrekanten, og så Henrik Hansen, der kommer flot glidende ind i den her bold. Men også super overblik af venstrebindspilleren her. Og Henrik Hansen altså med scoringen, der chokerede FC København, men ikke mere end de fik talt om det i pausen, altså kom ud og også umiddelbart efter fik scoret. Ja, det er Ailton, der reducerer til 1-2. Og så lignede det et FC København stormløb mod OB's mål, men så tog Demba Nyren altså endnu en gang fat. Se bare her. Flot sat ind langt udefra. Han havde masser af afslutninger og var også klart dagens bedste spiller på Fionia Park, og her bringer han altså OB foran 3-1. Og så hjalp det ikke så meget, at FC København og Martin Vingård fik reduceret lidt senere. Flot afslutning her, men stadigvæk altså FC København nederlag, og dermed OB i den grad med i guldkampen igen.